Vi vil begynde med at bede. Ja, Herre Jesus, jeg beder om, at jeg, at vi altid må stå der, hvor jeg nyder nådens rigdom, hvor jeg i min elendighed ved, at jeg i Kristus står i helligskud, og at jeg i dette klæde ren og skøn kan træde frem for himlens Gud. Herre, jeg beder om, at du nu også vil give os øjne at se med, så vi ser denne sandhed i lyset af dit ord, at det er saligt at stå der. Ja, at de er de retfærdige, som i sin fattigdom kender sig rige i Jesus. Vil du nu åbne det for vores hjerter ved din ånd, gennem dit ord. Amen. I den her time skal vi være sammen om nogle vers fra Lukas evangeliet kapitel 7. Lukas evangeliet kapitel 7, vers 36. Og den her gang vil vi læse fra vers 36 og kapitlet ud. En af farisæerne indbød ham da til at spise hos sig. Jesus kom til farisæerens hus og tog plads ved bordet. Se, nu var der en kvinde der i byen, som var en synderinde. Da hun fik at vide, at Jesus sad til bords i farisæerens hus, kom hun dit med en alabaskrukke med salve. Hun stillede sig bag Jesus ved hans fødder og græd. Hun begyndte at væde fødderne hans med tårer og tørrede dem med sit hår. Og hun kyssede hans fødder og salvede dem med salven. Men da farisæeren, som havde indbudt ham, så dette, sagde han ved sig selv, var denne mand en profet, der vidste han hvem og hvad slags kvinde det er, som rører ved ham. At hun er en syndig kvinde. Da svarede Jesus og sagde til ham, Simon, jeg har noget at sige dig. Og han sagde, Mester, sig det. En pengeudlåner havde to skyldnere. Den ene skyldte ham 500 denar, den anden 50. Men da de ikke havde noget at betale med, eftergav han dem begge gælden. Hvem af dem ville elske ham mest? Simon svarede og sagde, jeg antager, den, som han eftergav mest. Han sagde til ham, du dømte ret. Så vendte han sig mod kvinden og sagde til Simon, ser du denne kvinde? Jeg kom ind i dit hus, og du gav mig ikke vand til fødderne, men hun vættede mine fødder med tårer og tørrede dem med sit hår. Du gav mig ikke noget kys, men hun har ikke holdt op med at kysse mine fødder fra den stund, jeg kom ind. Du salvede ikke mit hoved med olie, men hun salvede mine fødder med salve. Derfor siger jeg dig, hendes mange synder er hende forladt. Derfor elsker hun meget. Men den, som lidt er tilgivet, elsker lidt. Og han sagde til hende, dine synder er der forladt. Da begyndte de, som sad til bords med ham, at sige ved sig selv, hvem er denne, som endnu tilgiver synder? Men han sagde til kvinden, din tro har frelst dig. Gå bort i fred. Amen. Som jeg nævnte i sidste time, så skal du lægge mærke til de overraskende ting. Og i denne beretning møder vi to overraskende ting. Den første ting, det er den velkomst, Simon giver Jesus. Vi fornemmer, at det er en kølig velkomst. Du gav mig ikke vand til fødderne. Hvad man ellers normalt gjorde til at vaske fødderne og støvet af fødderne fra de støvede landeveje. Det gjorde du ikke.
Du gav mig ikke noget kys, hvad man normalt gjorde med et kys på kinden. Du salvede ikke mit hoved med olie, hvad man ellers normalt gjorde, når man havde været ude og vandre i solens varme. Det gjorde du ikke. Det er det første overraskende. Og det vidner noget om Simons forhold til Jesus. Han har inviteret Jesus ind i sit hjem. Ja, men han har ikke noget forhold til ham. Det er helt tydeligt ud fra denne velkomst. Det er det første overraskende. Det andet overraskende, det er så, at Jesus irettesætter ham for det. Jesus irettesætter verden i de andres påhør. Forestil jer, at jeg begyndte her at hænge Lorenz ud. Jeg bor i disse dage hos Lorenz og Elise. Tænk, hvis jeg begyndte at sige ja, da jeg kom til jeres hjem. Der var der ikke noget spabad klar, som jeg kunne ligge og boble i. Og der var ikke tre retters menu klar. Og jeg ved ikke det ene og det andet, som ikke var der. Hvis jeg gjorde det lidt mere seriøst, så vil I sidde og tænke, hvad har han gang i? Lad os sende ham hjem snarest muligt. Slik opfører man sig ikke. Og det er denne, hvad har han gang i? Følelse, tanke, vi skal have, når vi nu møder Jesus, der irettesætter Simon. Hvad har Jesus gang i? Han har gang i at frelse en farisæer. Slike, som der sidder en hel del af her. Hvor er jeg så lige at sige? Farisæer, som sidder her. Ja. Hvor våger jeg at sige sådan? Jeg kender jer jo ikke. Nej. Men jeg kender mig selv. Jeg kan undre mig over, at vi kan tale om farisæerne og farisæismen som en far, der ligger herude, vi skal passe på. Jeg må sige til jer, det er for sent. Jeg er der allerede. Mit hjerte er farisæisk i sin tankegang. Denne trang til at være retfærdig i mig selv, det er farisæeren. Og derfor også overskriften her, selvretfærdig i modsætning til at være retfærdig. Jeg må sige, at for min del, noget af det, jeg frygter allermest, det er, at jeg skal ende mit liv som farisæer. Altså, en ting er at erkende det og gå til Jesus. Der var farisæer, der blev frelst. Men jeg frygter, at jeg som årene går, skal blive som en Simon, der nok har Jesus indenfor i huset. Men jeg har ikke noget personligt forhold til ham. Og kan sidde der og vurdere deri. Hun lever i synd.
og kan svare på de rigtige spørgsmål, men ikke ser, at han er frelser for mig. Det frygter jeg mere, end det, at jeg skulle falde helt fra og forlade de kristne sammenhæng. Nu vel, det er lidt kunstigt at stille det sådan op, men jeg tror, I skønner tankegang. Og det er derfor, jeg ofte beder denne bøn, også som vi har sunget her flere gange, vi ej fra mit hjerte, dyrebare smerte, åndens fattigdom, vis mig mine brister, så jeg aldrig mister nådens lægedom. Og jeg må også bede, vogt mig vel på færden, red jeg er for verden, og så kommer det, red jeg er for mig, for mig selv. Men der er jeg blevet så taknemmelig for denne beretning. For der er frelse for farisæer. Det er det, Jesus har gang i. Og der stiller Jesus et spørgsmål til Simon i 44. Efter at de har snakket lidt om denne pengeudlåner, så vendte Jesus sig mod kvinden og sagde til Simon, ser du denne kvinde? Altså, forestil dig scenariet. Jesus har en teologisk snak med Simon. Og nu vender han sig mod kvinden, som er kommet ind i selskabet og ligger der ved Jesu fødder. Og så stiller Jesus det spørgsmål til Simon. Ser du denne kvinde? Synes du, det er et godt spørgsmål? Havde jeg været Simon, så havde jeg sagt, ja, det kan jeg ligesom ikke undgå. Hun kommer jo ind her. Og jeg har ikke inviteret hende. Og der ligger hun, det tude fjes. Grædepige. Hvad vil Jesus med det spørgsmål? Jeg må sige, det spørgsmål er blevet min redning gang på gang. Dan, ser du denne kvinde? Når jeg frygter, at mit liv skal ende som en Simon, der ikke har noget forhold til Jesus, der dukker spørgsmålet op. Ser du denne kvinde? Og nu er det ikke sagt til Simon, nu er det sagt til dig og til dig. Ser du denne kvinde? Hvad er der ved denne kvinde? Ja, vi skal prøve at se på tre ting, der siges om hende. Længere frem i samtalen med Simon, siger Jesus i 47, derfor siger jeg dig, hendes mange synder er hende forladt. Men kan du høre brotten mod Simon? Det er dine synder ikke, Simon. Det er jo det, der er din ulykke. Hendes mange synder, og læg mærke til det, mange. Det har vi ellers ikke hørt om i beretningen, at hun har mange ting. Men her sidder den alvidende og ved det hele. Hendes mange synder. Du som kender til syndernes mangfoldighed, og så ofte kan miste frimodigheden. Jeg vil spørge, ser du denne kvinde? Og hun er en sådan hjælp for mig,
når de mange sønner står på rad og række. Jeg snakkede med en, som har kommet i sin ungdom i kristne sammenhæng. Hun sang med i kor, men kom ikke længere i kristne sammenhæng. Og da jeg spurgte hende, hvorfor gør du ikke det? Så siger hun, da jeg stod i koret, følte jeg mig som en hykler. For jeg synes, de andre havde deres på det rene. Og jeg havde så mange ting. Derfor kunne jeg have lyst at spørge dig, ser du denne kvinde? Det er det første træk. Så møder vi i 37 det andet træk. Se, nu var der en kvinde der i byen, som var en synderinde. På dansk står der en kvinde, som levede i synd. Og det, jeg her gerne vil have frem, det er syndernes aktualitet. Hun er midt i det. Det kommer også frem i den norske, når Simon lidt længere fremme tænker om hende. Der hører vi jo, at han tænker sådan, var denne mand en profet, der vidste han, hvem og hvad slags kvinde det er, som rører ved ham. Læg mærke til formen. Vi møder her en kvinde ved Jesu fødder, som er midt i det. Det er en aktuel synder. Noget af det, der gør det så svært, at tro på Jesus, det er, når synderne fortsætter med at være så aktuelle. Det er langt, langt lettere at tro syndernes forladelse for det, jeg har overstået. Synder, jeg har lagt bag mig. Men de synder, du står midt i, de tager al frimodighed fra dig. Og der vil jeg sige, ser du denne kvinde? Gør som denne kvinde. Hun går til Jesus. Midt i det, hun er i. Og und ham ikke ro, før han giver dig et ord til tro og frimodighed. Det var det andet træk. Det tredje træk ved denne kvinde møder vi i 39. Da farisæeren, som havde indbudt ham, så dette, sagde han ved sig selv, var denne mand en profet, der vidste han, hvem og hvad slags kvinde det er, som rører ved ham, at hun er en syndig kvinde. Det siger jo os også noget om kvinden. Det fortæller os, at det er en offentlig kendt synder. De andre ved om det. Og jeg synes, det er som om, at det bliver tungere og tungere, jo mere jeg betragter denne kvinde. For en ting er at kende på mange synder, aktuelle synder. Men noget af det tungeste er, når de andre ved om det. Det kan tage al frimodighed. Ja, kanskje du tænker, jeg bliver hjemme. Jeg går ikke på møde. For når jeg kommer ind ad døren og finder min plads, så er det som om, at Simons blikkene følger mig. Der er en,
Det er jo ham, det er jo hende, der har gjort slik eller slik. Jeg vil hellere blive hjem. Der vil jeg sige til dig, gør som denne kvinde. Hun går hen til Jesus. Trods på trods af, at Simon og de andre vil kunne pege fingre ad hende. Måske din søn også er offentlig kendt. Kanske at du på en generalforsamling har sagt noget, der har såret en anden. Kanske at du har et hissigt temperament. Og med dine munds ord har du såret andre. Og de andre ved, der kommer det hissige apparat. Det er da tungt, når man sådan så tit kommer galt afsted. Ja. Men der må du se denne kvinde. Eller kan se, at du for kort eller længere tid siden har haft et samliv med en anden. Ja, end din ægtefælle. Eller at du var sammen med din ægtefælle før der blev gift. Og I fik også barn, før I blev gift. Og det følger jeg ind i denne offentlige forsamling. Nå ja, der var jo nogen der. Det var en svupser. Det er svært at have sådan offentlig kendte sønner. Eller der var den fest i din ungdom, kanskje senere, hvor du drak dig fuld. Eller du var kasser, stod for pengesagerne og stjal af kassen. Det gik for en tid, men det blev opdaget. Og du kan selv fortsætte eksemplerne. Mange sønner, aktuelle sønner, og så dem de andre ved om. Nogen af os har sådanne offentlige sønner, og det gør det ekstra tungt. Og nogen kan have mistet frimodigheden til at komme her. Der spørger jeg igen. Ser du denne kvinde? Og hun er blevet mig en sådan hjælp, når jeg kender på mange aktuelle, offentligt kendte sønner. Blevet en hjælp til at gå til Jesus. På trods af indvendinger fra andre, andres tanker, men også på trods af indvendingerne fra min farisæiske tanke. Denne selvretfærdighedstrang. Jeg trodser det, og så går jeg til Jesus. Det har hun lært mig. Hvornår har du gjort som kvinden? Sidder du som Simon og kan tale med, men har ikke dette behov som kvinden at ligge ved Jesu fødder? Er det lang tid siden? Der vil jeg sige til dig, så gør nu i dag som denne kvinde. Tal med Jesus om det. For det er retfærdighedens vej. At ligge der, hvor jeg får alt af noget. Når vi her taler om Simon og farisæerne, der vil jeg gerne, at du skal vide, at der er to grundpiller i farisæernes lære. Den ene grundpille, det er,
den tanke, at hvis et menneske bekender sin synd, får han tilgivelse hos Gud. Ja, for farisæerne var det slik, at man kunne ikke begynde en dag med Gud uden at bekende synd og få tilgivelse. Og den anden grundpille er, at når et menneske får tilgivelse, der giver Gud disse mennesker kraft til at leve efter loven. Jeg har dette fra en andagt af Øyvind Andersen, hvor han på 15 minutter forklarer forskellen på fariseisme og kristendom. Og første gang jeg hørte denne andagt, og han beskriver fariseerne, der havde jeg en oplevelse af, at fariseerne kom tættere og tættere og tættere på. Og jeg tænkte, hvad er forskellen? For dette lyder jo som kristendom, tilgivelse, og at Gud skal give mig kraft. Jeg erkender, jeg magter det ikke selv, men Gud hjælpe mig. Forskellen er, siger Øyvind i sin andagt, at farisæerne har ikke brug for Jesus Kristus som deres stedfortræder. Der har du forskellen. Og det er så tydeligt i denne beretning. De kan tale med om, at Gud er nådig, og at Gud tilgiver, og at han må give os kraft til at leve efter loven. Men de har ikke brug for Jesus, i hvem jeg har alt. Og det er derfor, jeg frygter at ende mit liv her, hvor jeg nok kan tale med, og hvor Gud han giver kraft, og hen ad vejen lykkes det, så jeg ikke skal blive ved med dybt i støv at ligge og tække noget ved hans blod. Men det er de retfærdiges vej helt til enden. Nåde ved hans blod. Og derfor er spørgsmålet her blevet mig en sådan hjælp. Ser du denne kvinde med de mange, de aktuelle og de kendte syndere? Hun er den retfærdige, fordi, som vi møder det i vers 4-7, derfor elsker hun meget, siger Jesus. Derfor elsker hun Jesus meget. Fordi hun er, som hun er. Hun står der som et forbillede, som en opmuntring til dig og til mig. Og som en advarsel til Simon og de Simon-tænkende. Hun lærer mig livets vej. Derfor er jeg blevet så glad for det spørgsmål. Ser du denne kvinde? Nu sker der det i beretningen, at fokus går fra Simon til nu at have fuld fokus på kvinden. Vers 4-8. Og han sagde til hende, dine synder er dig forladt. Som sagt, du skal undre dig over Bibelen og teksten. Er det ikke underligt, at Jesus siger det en gang til? Han sagde til hende, dine synder er dig forladt. Det er jo nærliggende at tænke, at hun kunne have svaret, ja, Jesus, det er jeg klar over, for det har du lige sagt til Simon i vers 47. Hendes mange synder er hende forladt. Hvorfor siger Jesus det nu en gang til? Jo,
Det er sådan en frelser, du har. Han vil, at du helt personligt skal høre de ord af hans egen mund. Dine synder er dig forladt. Når vi er forsamlet her på vores møder i Jesu navn, der betyder det, at jeg kan sige til dig, der har det slik kvinden, i mere eller mindre samme grad. Dig, som kender på synd, mange eller få, som kender på aktuelle, og måske også kender på offentlig kendte synder. Du, som går til Jesus og bekender dine overtrædelser for ham, jeg kan i Jesu navn, på hans vegne, på hans befaling, sige til dig, dine synder er dig forladt. Det er jo evangeliet. Og det må du komme også og høre i morgen. Og i overmorgen. For det er de retfærdiges vej, til jeg skal se ham, som han er. Dine synder er dig forladt. Det er jo helt vildt. Ja, vi er vant til at høre det, men det er jo helt vildt. Hun og hun alene blandt de religiøse elite ligger der som fortabt, som den, man kan pege fingre af. Og så er det hende og hende alene, der får de velsignede ord at høre. Dine synder. Jeg siger det ikke til jer alle sammen. Det kunne Jesus have sagt. Det er til hende og hende alene. Dine synder er dig forladt. En sådan frelser har du. De andre ved bordet, vers 49, de begynder at undre sig. Hvem er denne, som endnu tilgiver synder? Ja, hvem er han? Det er jo sådan, at det kun er den forurettede part, der kan tilgive. Skynder I det udtryk, den forurettede part? Altså, det er jo kun den, som det er gået ud over, der kan tilgive. Et eksempel. Forestil jer, at vi i aften, når mødet er slut, går ned i byen og skal have os en kop kaffe eller en is. Vi går ned igennem byen, og pludselig så kommer der nogle unge mænd imod os. De ser lidt farlige ud, og de taler til os. Og jeg siger noget dumt, der gør, at vi kommer i slåskamp. Ja, det kræver lidt en livlig fantasi, men prøv at følge med. Vi kommer i slåskamp. Det går helt galt. Du havner på sygehuset med en brækket arm og åben kranie, fordi jeg kom til at sige noget dumt. I morgen, inden jeg skal på flyveren, vil jeg omkring sygehuset og hilse på dig. For jeg var jo medskyldig. Og på vej ind på sygehuset, møder jeg så de her fyre, som slog dig ned. Så kommer jeg op på stuen din og siger til dig, nu skal du høre, jeg har mødt de fyre, de mænd, og jeg har tilgivet dem. Hvad gør du? Du ligger med brækket arm og åben kraniebrud, og så siger du, hvad har du tilgivet? Det er jo ikke dig, det er gået ud over. Der har du det.
Jeg kan ikke tilgive på dine vegne. De her religiøse, der sidder ved bordet, ved, at Gud kan tilgive. Og kun Gud. Hvem er han, at han kan tilgive? Det er jo ikke ham, det er gået ud over. Jo, det er jo det, det er. Der er Guds lam. Og det var ham, det gik ud over. Der er Gud selv. Men de ser det ikke. De ser ikke stedfortræderen, Guds lammet i Jesus. Der har du forskellen. Hvem er han? Det havde hun set. Denne kvinde havde set det. Og derfor siger Jesus i vers 50, din tro. Og igen, ikke jeg, altså din tro har frelst dig. Og nu skal du gå bort i fred. Tænk sig, at man kan gå bort vidende, at jeg har mange ting. Aktuelle ting og kendte ting. Men jeg ejer en fred i troen på Jesus. Gå bort i fred. Fred betyder helhed, harmoni, at det er lægt. Det vil sige, der er ikke noget at sætte en finger på. Det er fuldbragt. Slik forhold har du, der med de mange aktuelle kendte synder har sådan brug for Jesus. At du får lov denne aften at gå hjem og ud af døren og vide, mit forhold til Gud er i harmoni. Det er perfekt. Der er ikke noget at sætte en finger på. Sådan er det at eje syndernes forladelse i Jesu navn. Men min selvretfærdige natur kommer frem igen og siger, ah, skal vi blive her? Hellere må du ligge dybt i støv og tække fred i Jesu blod, end at lykkes hen ad vejen. From og stærk og værdig, og i det er jeg trøst og mod. Det har denne kvinde lært mig. Ser du denne kvinde? Det er et godt spørgsmål. Jeg har det sådan, at når Jesus kommer igen og opretter en ny himmel og en ny jord, hvor retfærdighed bor, så vil jeg gå hen, og så vil jeg spørge Jesus, hvad hedder hun? Det ved vi jo ikke. Og så vil jeg spørge Jesus, hvor bor hun? For jeg vil så gerne hen og tale med hende. Og så vil jeg gå hen og sige til hende, du skal nu have tak for det vidnesbyrd, du har været for mig. Det vil jeg gerne have sagt hende tak for. Tak for det vidnesbyrd, du har været for mig. Så er jeg lidt spændt på, hvordan hun reagerer. Jeg kunne forestille mig, at hun vil sige, vidnesbyrd, er du klar over, hvor ydmygende det var? Er du klar over, hvor håbløs jeg følte mig? Jeg følte mig ikke som noget lys i verden. Hvordan kan du sige vidnesbyrd? Jo, for Jesus brugte dig, og med et enkelt spørgsmål ledte han
mig hen til tro på sig selv, da han spurgte, ser du denne kvinde? Ja, det skete 2000 år efter dit liv, men Jesus brugte dig i din afhængighed af ham. Kære Kristi venner, det er sådanne vidner, vi har brug for i dag. Sådanne, der på grund af, at de er, som de er, ikke kan undvære Jesus. Der kan Jesus nemlig sige snart til en kollega, en nabo, et familiemedlem, bag din ryg sige, ser du ham? Ser du hende? De ejer en fred, som overgår al forstand. Og uden du ved det, har Jesus brugt din afhængighed af ham til et vidnesbyrd for andre. Så han kan sige, ser du ham? Ser du hende? Ser du denne kvinde? Jesus, jeg takker dig for, at skriften har så mange vidnesbyrd om det at leve i troen på dig og også denne kvinde. Jeg takker dig for, at Guds rige er syndsforladelsens rige, er fortabte synders skjulested, hvilested. Jeg takker dig for, at vi er en forsamling, der har fred med Gud ved vor Herre Jesu Kristi blod. Og nu beder jeg dig for dem, som ikke ejer denne fred. Giv du dem freden ved Jesu blod. Gå du til dem ved din ånd. Ræk dem et ord, så de også hører det af din egen mund. Dine synder er dig forladt. Der er det salighed på jord. Der er det himmel på jord. Herre, lovet være dit navn, at du blev menneske, og bare hvor mange, hvor aktuelle og hvor offentligt kendte synder, op på korsets træ. Tak, Jesus, at det gik ud over dig, og derfor kan du sige, dine synder er dig forladt. Giv mig nu at leve her, ånde her, hvile her. Amen. Vi skal nu synge nummer 300. Og ja, hvad? 304. Du som bryder lænker.